FC Nordsjælland har besøg af FC København. Vi skal have placeret lidt penge på den kamp. Vi begynder også dig, Mikkel. 100 kroner. Hvor skal de lægges henne? På FCK-sejr. De er i den bedste form, og selvom de havde problemer med den her bane i sidste sæson, så tror jeg, at de kører hjem. Det er muligt, at københavnerne vinder, men så scorede de jo først deres vindende mål i anden halvleg. Jeg tror, at det er uafgjort efter de første 45 minutter oppe i farm. Hvad siger du, Per? Jeg siger, det kan vi godt blive enige om. Jeg kommer ikke til at gå jer i bedene, fordi jeg kan godt leve med, at FCK vinder med et enkelt mål, fordi mit spil skal være under 2,5 mål i kampen. Få mål for Per, FCK-sejr fra Mikkel, og ingen mål, eller i hvert fald uafgjort efter første halvleg, er budet her fra mig. Der er mange spilmuligheder på kampen mellem Nordsjælland og FC København. Alle spil finder du som altid inde på unibet.dk.